For 2 år siden spiste vi frokost sammen og havde en snak om vores ansvar i forhold til, hvad der egentlig er behov for i vores samfund og i sundhedssektoren i særdeleshed. Og nu står vi her med et stort projekt. Vi deltager jo i et samarbejdsprojekt mellem 6 VUC'er, hvor HF og VUC Nordsjælland er det ene VUC, og 2 SOSU-skoler i Københavnsområdet, nemlig SOSU H og Diakonissestiftelsen. Og det vi gerne vil med det her projekt, som vi kalder for nye broer til flere faglærte, det er jo egentlig også at få gjort kendskabet til SOSU-uddannelserne større. Visionen for projektet det er, at vi arbejder med tydelige brugere fra VUC'erne til SOSU-uddannelserne. Og det skal være med til at sikre, at der kommer flere elever til SOSU-uddannelserne, og at vi styrker velfærdsområderne. Kan vi sige, at vi har haft 2 overordnede mål. Det ene har været at få nogle af de uafklarede kursister, vi har på AVU, til at kigge SOSU-vejen, altså blive motiveret til, at det var også en mulig vej at gå efter afsluttet AVU. Og den anden vision, det var, at de elever, der kom over til os, de faktisk gennemførte deres uddannelse, fordi de stod på et bedre fagligt grundlag, end det vi ellers havde været vant til. Og måske også havde en snert af kendskab til vores mål og de faglige toninger, der er i vores uddannelser, inden de kommer over. Vi har lavet brobygningsforløb. Vi har haft besøg af rollemodeller ude på skolerne, og så har der været åbent husarrangementer og praktikforløb, hvor at vores unge mennesker og lidt ældre kan komme ind og se, hvad der foregår på Diakonissestiftelsen og på SOSU H. Forrige uge havde vi besøg af nogle kursister, som kom og besøgte os sammen med nogle voksne, nogle lærere fra nogle andre skoler. Det var simpelthen det var helt vildt at se den dialog, der opstod blandt andet mellem vores kursister og jeres, mellem vores lærere og jeres, og også mellem mig. For jeg var ude og snakke med dem, og jeg kunne bare fornemme, at her var noget, jeg ikke har oplevet før. Når skoler mødes, så slår det gnister, fordi der er fyldt med viden. Der er viden, der kan deles, men der er også ny viden, der kan opstå. Og det er noget af det, vi glæder os allermest til, faktisk at kunne være i stand til at gøre det endnu bedre. Et andet aspekt ind i uddannelsessamarbejdet er jo også den sproglige støtte. Altså at vi egentlig har fokus på det også videre ind i selve SOSU-uddannelsen, at skrue op for den del, fordi vi kan se, at det er noget af det, som nogen slår sig på undervejs i SOSU-uddannelsen. Mange flere sprogligt kvalificerede, kompetente ansøgere til sociale sundhedsuddannelser. Og det er det, som er virkelig den gode vision i det her projekt, det er, at vi styrker blandt andet sprogindsatsen rigtig meget. Det er et af de områder, hvor sociale sundhedsuddannelserne har stor brug for, at der sættes virkelig ind. Jeg tror, det bliver godt, tror du ikke? Jeg tænker, det bliver et super fedt projekt. Vi glæder os. Det gør vi nemlig.